Hej, det er Gemmer-drengen her, og vi spiller et rigtig sjovt spil. Og I kan se, hvordan han bukker. Og jeg bukker. Jeg bukker også nu. Jeg bukkede helt. Jeg bukker. Ufo og Ufo. Okay. Jeg er altså viking. Jeg... Jeg har en kniv. Jeg kører. Ja, ja, ja. Jeg får også en usynlig UFO. What the det er helt vildt mærkeligt, ikke folk? Okay, når jeg kan den anden vej, så får jeg en til. Og når jeg... Fucking fucker. Spil fucker. Når jeg kører på trapperne, ikke? Så får jeg en politibil. Det er vildt sjovt. Hvis spillet er sjovt, jeg lægger et link lige. Jeg lægger et link over pengene. Så tryk på linket. Og så går jeg til stille, så kommer jeg ind i sjovt. Så laver en bror, og så skriver Danske Bank op i rum heroppe. Rum, og så skriver man Danske Bank. Jeg går lige ind i det populærste rum. Besøg mig. Besøg mig. Besøg mig. Besøg mig. Besøg mig. Besøg mig. Du er et hackerum. Det her er en, man skal hen, hvis man vil have venner. Hvor er du henne? Hvor gik du hen? Jeg vil ned til det andet sted. Hemmelighed. Det er kun FBI, der kan. Jeg kan ikke gøre det. Nu kan jeg gøre det. Pis, jeg troede, jeg kunne snyde dig. Ja, den gjorde. Du ved ikke. Jeg får ikke gøre. Fuck das. Jeg vil flyve i en UFO. Prøv at køre bil. Så køb en eller anden ting, så har du det hele igen. Jeg køber en billig ting. Jeg køber en rigtig billig. Jeg vil være viking. Sådan, så jeg får det hele. Jeg flyver i en UFO. Jeg flyver i en UFO. Jeg danser i en UFO. Se! Det er mig. Ja. Ja. Jeg har set et rum, der er 100 i. Ja. Jeg kan smide alle ud. Nej. Jeg gider heller ikke. Og ved noget, jeg har gjort det så flot, at det er populært helt vildt lang tid. Jeg kan gøre sådan, det hele slukker. Fuck, der er 2 spasser, der danser. Jeg vil invitere alle, fordi det er en god idé. Hvor? Man må ikke danse på bordet! Man må ikke danse på bordet! Ned!
Jeg tror, du snart får konsekvensen. Ned! Ned. Ned. Nu! Hvor? Det skal jeg også. Men hej folkens, det var bare en lille hurtig video, som jeg lavede. Den hedder bare sjov. Okay. Sjovt et eller andet. Men hej, sig hej Mathias.